Hvad betyder Mærsks nyhed for Aarhus? Det kan egentlig bedst forklares på et landkort. Som det er i dag, der kommer de store skibe sejlende til Aarhus med 70% af al containergods til Danmark. Herfra bliver det fordelt ud i landet på lastbiler, og en mindre del sejler videre ud i Østersøregionen. Fremover der vil vi sandsynligvis ikke skulle fordele så meget gods i Aarhus Havn, da de store skibe de sejler til Bremerhaven, og via mindre skibe sejler til Aarhus, men også til Fredericia, til Kalundborg og til Frederikshavn og til København og videre ud i Østersøregionen. Derfor må vi antage, at det kommer til at betyde noget mindre containergods på Aarhus Havn, og derfor også mindre behov for en havneudvidelse. Stop havneudvidelsen, beskyt Aarhusbugten, beskyt havmiljøet.